Og velkommen til AppleRumors.dk's fjerde tutorial. I dag skal vi kigge på UI Slider. Og UI Slider, det er det, man ser for eksempel i musikapplikationen, som Apple har lavet på deres iOS, hvor man kan skrue op og ned for lyden. Det første I gør, er at gå ind i Xcode og åbne et nyt projekt med Single View Based Application. Og så skriver I navnet, som jeg har skrevet, det er UI Slider. Og så siger I bare næste, og så skulle I gerne kunne se det her, I ser på skærmen, ude i venstre side. Og det første I gør, er at gå op i viewcontroller.h, og her, der skriver vi vores UI label, som i dag kommer til at hedde Slider Label. Og under det, der laver I en property, property numeric retain og IP outlet, og så det der står ovenover, slider label. Trykker enter, og under så laver vi en IP action, hvor vi har vores slider value, så slider changed, og slutter af med et semikolon. Det var sådan set det, vi skulle i .h-filen. Så går vi over i .m, og som I kan se her, så har jeg allerede syncronized vores slider label. Og under superview.load, så skriver I IP action, og så vores slider change, og åbner en bracket, trykker enter, så skriver vi UI slider stjerne slider lig med parentes og UI slider stjerne og center og et semikolon. Trykker enter, og på næste linje skriver I double progress A med stort, og så I med stort, og i lig med et double, og så slider value gange stjerne 220 f og et semikolon. På næste linje skriver vi ns string new text lige med, og så en firkant, to firkanter, og så skriver vi ns string indeni alloc og init with format, sådan der, og et snabelag, to korsøjne, og indeni skriver I der et procenttegn og 2,f. Og dertil skal jeg også lige skrive progress as intent. Og slutte af med et semikolon. Det er den sidste linje i vores kode, og den hedder sliderlabel.text i lig med new text. Så det her med ns-string og new text, det er jo så sliderlabel, det er det, den begynder på, og når du slider mod højre, så kommer der, hvad der svarer til new text. Så slider der tekst i lige med new text. Og inde i vores viewcontroller XRB, der trækker vi et label ud, som hvor I nu vil placere det.
lidt større her. Og så går jeg op i filezone og den sidste tab til højre og vælger slider label. Og så det sidste vi skal, det er at tage vores slider ud. Så pænt her. Gå op i filezone igen, sidste tab og slider value changed. Trækker I over på slideren, og så siger I value changed. Og I klikker på slideren her og går ind i den tredje sidste tab, og så siger vi, valuen er minimum 1 og maksimum 100. Sådan der. Og så sletter I selvfølgelig lige det her label her, så ikke står der. Og så prøver vi at køre den i simulatoren. Og det virker. Så det var alt for i dag. God fornøjelse med kodning, og husk at følge med på apprumors.dk.